Både Søren og Mette synes, det kan være hårdt at bruge musen, derfor er de også glade for de mange genveje med tasterne, der kan benyttes. Med Windows 11 er der skabt nye ikoner for at kopiere noget. Indsætte det et nyt sted, samt klippe dem væk. Genvejen til kopiere er Ctrl plus C. Når der indsættes et nyt sted, er det med Ctrl V. Og hvis de foretrækker at flytte det fra et sted til et andet, kan de trykke Ctrl X. Så fjernes filen fra det sted og indsættes det nye sted. windows tasten er en god test i Windows 11. Den kan starte en søgning af computerens indhold. Den åbner også Windows-menuen. Men den kan også bruges i kombination med andre taster. Med E åbnes de finder. Hvis flere programmer er åbnet, så skrivebordet er skjult, så kan de lægges ned med M. Og de kan alle åbnes på én gang med de tre taster: Windows-tast, Shift og M. Med 1, 2, 3 osv. veksles der imellem de åbne programmer. Hvis der skal indsættes en smiley eller en anden sjov emojis, gøres det med Punktum. En direkte visning af de åbnede programmer gøres med tabulatortasten. Nu kan der med piletasterne vælges og afsluttes med enter. Indstillinger kan åbnes med i. Øget tilgængelighed, som at gøre bogstaver og tal større, gøres med u. Hvis Søren og Mette går fra deres computer, så kan de låse den, så det kræver deres kode at låse den op. Og det gør de med L. Med Windows 11 og nyeste opdatering kan Søren overlade at skrive sine tekster i computeren med stemmen. Det kræver dog, at han har åbnet et tekstprogram eller en ny e-mail. Før han siger noget, så starter han muligheden med Windows-tast H. Hej svigermor. Jeg håber, du ikke længere har problemer med haven, nu da du har fået dig en robotplæneklipper. Du skal da undlade at lade Fido lægge sine kødbind på planen, da det vil give nogle problemer, hvis de ligger og flyder. Hilsen Søren. Og afsluttes ved tryk på mikrofonikonet. Der findes selvfølgelig mange flere genveje, og nye kommer til, men disse er Søren og Mette nu ret så glade for til de helt almindelige opgaver ved computeren.